kan ikke få det mere. Det er forbudt, og det er fredet og alt muligt. Ja, så kan du sikkert snakke over, så var det fredet pludselig. Ja, altså... Jeg ved, hvad jeg vil hen. Det har man ikke helt simpelthen det over fra Thailand af. Det har så med, de graver op ind, så jeg bliver det med at sætte det. Men der synes jeg, der mangler jeg sandbo. Det synes jeg. Ja, ved du, det ikke var det fint sammen. Den lå nyt om, det er 80'erne, 70'erne, 80'erne. Hvis du stod op, det er så. Du må gå væk og ind, fordi jeg har været med. Ja, og så har jeg så brugt det med det. Men altså helt under 6. Det er under 7. Det er CO2, ja. Det er kun CO2. Ja. Det er sgu meget godt. Hvad er Der kan bare ikke være mere i det. Der kan ikke være mere i det. Skal du på det vildt? Ja, det ser også lidt med. Jeg skal både lidt med det. En lille smule rører. En lille smule knævet af. I tur til at se på en Hvad er det, så det går over, så skal du til arbejde jo. Nej, ja, det går ikke. Satan. Der er unge der. Jeg var inde og fundet ud af det her brasiliansk. Og så er der kommet en blå bakar. Ja. Så har han skrevet derude. Der er fuld gang. Men altså, det er god nok. Den er faktisk rigtig god. Den er rigtig god. De små går. Der er ingen tvivl om det. Det ligger derovre. Du ser det ikke derovre. Du har tro. Og der har han jo også valgt den rigtige tetra så. Men altså dekorationen og så videre. Synes jeg. Den er ikke fra Ja. Hvad kan vi blive 2? 15? Ja. Det er også lidt så fint. Ja, det passer meget godt. Det er sådan, jeg godt lide. Godt lide. Ja, det er så vi. Ikke så. Næsten helt op, ikke? Ja, det er ikke lige meget, hvor man ser det. Det er lidt man ser så ja. For muligheden mange år, det er kun det der. Der er strøler og alt muligt andet, du har arbejdet med. Nå, mester. Ja. Og husk, at der er almindelig slitage, må det klæde fra. Jo. Så er jeg aldrig fået en tår. Hvis ikke diskuterer det. Jeg kan også godt lide. Altså ud for den smule erfaring, jeg har. Nå, det er slet ikke. Fordi at det strutter jo. Der er jo ikke noget, der man kan sige, at der er på vej ned. Der er ikke noget, der er ved at være halvdødt. Det sidder og lurer på det, fordi de gange så ser man jo gerne noget, der er der burde være taget ud af det. De farver, det er der, og den dybde, og der er nogle idéer i det, du kan ikke gå videre. Det er oppe i den høje ende, det er jo helt muligt. Ja, okay. De pludselig, nu er det, ja, så meget med det.
vise billedet fra. Der er